Vi kører. Men hvordan har du tænkt, at man skal åbne den? Det skal jeg vise dig. Kom her. Så er vi klar. Er vi klar? Jeg skal lige finde ud af, hvordan fanden vi åbner den her. Den skal lige åbnes helt rigtigt. Shit, mand. Uha. Nå, ja. Surstrømning. Svensk delikatesse. Så bliver jeg nødt til at lukke al luften ud af polen. Nå. Here we go. Det sjove er, at du altid har været sådan en fiskemand, ikke? Fisherman. Jeg elsker det. Jeg elsker det. Kom med det. Bring it. Er du klar? Ja. Ej, hvor fedt. Sådan. Okay. Vi åbner nu. Wow. Wow. Hold. Jeg tror, så er det lukket. Hold nu fest. Nej. Kan du lukke, den er på vej nu? Der var brud. Nu er der jo ingen grund til, at vi åbner den sådan her. Ja, den er på vej, vil jeg sige. Det der, det kan man ikke putte i munden. Det kan du. Prøv, jeg bliver nødt til at have den ud. Jeg bliver nødt til at have den ud af posen nu. Nu har vi taget trykket. Shit, mand. Nej. Wow. Ja. Nej, for fanden. Spørgsmålet om du vil have en tår. Spørgsmålet om du vil have en tår først. Ej. Ja. Vilma. Shit. Vilma, kom. Shit. Ej, hvor du Kan du ikke lige... her ind. Ej, Jeg tror, I skal lukke døren. Altså, jeg det er synes, det lugter virkelig... godt. Ej. Sjovt, det generer mig overhovedet. Overhovedet ikke. Wow. Puh, for satan. Ej, hvor er det ulært. Ja. Jeg bliver nødt til at jeg bliver nødt til at hælde lidt af vandet fra. Ej, hvor er det ikke idiot, mand. Ej, jeg putter chilifinger i øjnene. Nej! Puh, det lugter jo dikteret afføring. Kan du ikke lige sørge for, at der kommer lidt lys på drengene igen? Den her glæder jeg mig til at smage nu. Jeg har smagt den en gang før, men sidste gang jeg smagte den, der synes jeg simpelthen... Der synes jeg simpelthen, at den smagte så dårligt, så jeg bliver nødt til at smage den en gang til. Det der, det kan Så er vi sgu ved at være der, gør vi ikke? Så. Du har ikke engang smagt den nu. Du har ikke smagt den nu. Jeg tror, vi bliver nødt til at hælde lidt af vandet fra. Vil du have hernede der i bedet? Jeg tager lige lidt her. fuck du af. Puha. Nå, kan vi lige få lidt lys på drengen? Ej. Kan du ikke lige være så? Åbne den lidt op. For helvede da. Kan jeg ikke få det imod det der? Jo, det kan du. Det kan du. Nej. Ved du hvad? Sådan, nej. Ved du hvad? Prøv lige at se en gang. Prøv lige at se. Prøv lige. Prøv lige at se det her, du. Fuck nu af med det der. Prøv lige at se en Jeg gang. er ikke ude med det. Men problemet er bare, at jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad der har været. Jeg skulle ikke helt finde ud af det. Jeg lige viser. En gang, pas på, de rører ud over hele dit bord nu. Altså, vil du have med eller uden ben? Fys af med det der. Det er jo bare skum, Du kan altså. godt fuck af. Sådan, her du. Ej, fy. Der er et godt. Vil du være her? Her, der er et godt stykke. Der er det er det første. Kan du ikke lige tænde i lyset op? Puh, for helvede, mand. Det er mærkeligt, det generer mig slet ikke. Du er dygtig. Det generer... Jeg synes godt nok, Skal der have en pris? Jeg synes godt nok, det skummer hernede. Det er for satan, mand. Ja, for fanden. Så ja, værsgo. Kom. Du har brækket dig på gulvet, jo. Nå, skal vi gøre ligesom... Altså, det bliver ikke med den her. Hvad gør med?
Hvad er det der? Jeg skal Nej, jeg tager noget. Giv mig en ny. Jeg tændte i lyset. Fy for satan. Der er chili. Der er chili. Det er lige meget. Nå. Hvor fanden skal jeg også sidde og rave? Skal jeg ikke finde en stor en? Hvad fanden er hvad, mand? Nej, for helvede, var du ulækkert, mand. Hvad fanden er hvad? Fy for satan. Fy for helvede, mand. Jeg kan jo slet ikke finde nogen stykker hernede. Spørgsmålet er, om du bare skal sutte på mine fingre. Spørgsmålet er, om du bare vil sutte på mine fingre. Jeg vil ikke lige tænde. Ej. Sådan. Nu har vi sgu kraftet med fat i noget. Der. Og skal vi bare finde en til. Det skulle være underligt, hva'? Det er bare sådan noget mjød. Det er bare... Det er bare fiskemos. Det er fisketynd mave. For helvede, men fanden, du kan sgu ikke æde det her. Altså, Nej, det har du fuldstændig ret i. hælder de det op i Hvor er du et langsomt glas? ud af din idiot, mand? Men det er oppe i et glas, eller hvad fanden er det, mand? Jeg tænker bare, hvis du lige... Jamen, du... Ja, det gør ikke... Jeg ved jo det der. Næste gang skal vi være på det. Ja, det her, det er jo simpelthen skvaderagtigt. Hvad fanden er det, mand? Er der ben i det her? Ben, mand. Det er jo kun ben. Altså, jeg sidder og dypper mine fingre ned i det her snask her. Fy for satan. Men altså, der er jo intet. Spørgsmålet er, ved du hvad? Det er en fuser. Ikke en fugl. Jeg tænker faktisk lidt, at vi tager en tår af vand. Nej, fisk af med det der. Det mener jeg helt alvorligt. Jeg tænker, at vi lige tager et glas, og så tager vi en tår af vand i stedet for. Det andet, det er også det er for calcium. Er det? Ja. Du kan også bare sutte på Du min kan bare finger. lukke røven, Blok. Jeg kan også flytte dig, Kan vi lige få et glas herud? Jeg tænker, at vi tager et glas. Vi skal jo lige se, hvor meget vi drikker, så folk ikke tror, vi støder. Er det galt? Er det Det var egentlig okay. Ej, kræfter mig. Kan du ikke tænde? Åh, Det var ikke kraftigt, væk. jo, det kan du kraftedeme. Det kan du kraftedeme. Jeg har sgu da lige taget en tår. Lov til min øjne. Ej, sgu da, mand. Det var en lille en. Tag nu en tår, mand. Jeg har sgu da lige taget en, der kunne du Nej, tage en mand. til. Du tog ikke den Ved du første. hvad? Så tager du en til. Jeg så det ikke. Jeg tager en til. Nej, Jeg tager en du har- nu. jeg har taget en til. Jeg tager en nu, og så tager du en til. Jeg kan være der, jeg ved. Jamen, så vinder jeg 2-1. Ja, det er flot. Tag den nu bare. Ah. Er det en urge, du har det nu? Det er... Hvis jeg har prøvet med liv. Det er sidste gang, jeg spiser med ben. Næste gang skal jeg have filéen. Jeg vil lige prøve at lave en manddomsprøve, hvor vi lige tørrer fingrene under næsen på hinanden. Nej, du skal fucke af med det der. Please. Please. Nej, de drukket det der. Hvad kender du det der? Pis af. Nej. Nå. Jamen, Ej, det var sjovt. Haha. fedt du tog imod den. Au, jeg er gravid.
Du skal ikke lige have det sidste. Nej, det fanger af, mand. Nå. Hvordan fanden slukker jeg? Jeg kan over det hele her, mand. Jeg kan ikke slukke. Åbn lige den der. Kom. Ja. Bræk over det hele. Ej, luk. Jeg vil for helvede. Nå. Kan I få noget hjælp? Jeg skal have slukket den. Skat, der må du lige vise dig fra din gode side. Ja. Fy for satan, mand. Jamen, jeg er helt fedt ind. Du bliver nødt til lige at slukke den. Hvad skal jeg? Du bliver nødt til lige at slukke. Prøv det. Det er sundt. Det er sundt.